Og så vil jeg gerne sige velkommen til det sidste oplæg her på foyerscenen, inden der er program igen inde på den store scene. Både velkommen til jer, der bliver hængende her ved scenen, og til jer, der følger med på streamen derhjemme. Og det er altså endnu et oplæg her fra Videnskabernes Selskab, der har en stor ny formidlingssatsning, der hedder Videnskaber, og som i år har temaet, hvordan skal vi bo i fremtiden? Og lige nu der skal det handle om noget, som rigtig mange af jer kender til, nemlig vores haver. Og vi vil gerne snakke om fremtidens bæredygtige have, fordi hvordan ser sådan en ud, og er der plads til kultiverede planter i sådan en fremtidig bæredygtig have? Og til at gøre os meget klogere på det, der står her professor i plantefysiologi ved Københavns Universitet, Michael Palmgren. Og Michael, hvordan skal vi så bo i fremtiden? Hvordan vi skal bo i fremtiden, det kan jeg ikke udtale mig om, hvordan husene kommer til at se ud, men haverne kan vi måske få nogle idéer om. Og hvis man ser på tendensen, som den er i hvert fald i det område, hvor jeg bor i København, der bliver det perlegrus, der kommer til at dominere haverne i fremtiden. Det er jo lidt trist, for det er ikke særlig bæredygtigt. Det bæredygtige ville være, hvis vi kunne få nogle små oaser, hvor haven er en oase, hvor vi faktisk kan opretholde et system, som er til glæde for blomster og insekter og fugle. Og det er jo faktisk noget af det. Haven er jo faktisk et økosystem, hvor der trives mange former for liv, og den trives ikke så meget med perlegrus. Hvad skal der så til, for at vi får en mere biodivers have? Hvis vi skal gøre det til et godt sted for andre livsformer, så vand er vigtigt. En dam eller et lille bassin er vigtigt. Også for insekter, ikke bare for fugle. Og nektar er vigtigt, blomster er vigtige. Så hvis vi kan få... Vi skal ikke have... Roser skal ud. For de er sterile mutanter, ja. Mutanter, så er gået noget i stykker i den. En vild rose har 5 kronblade og en masse støvblade. Og på dem sidder pollenet, som ben kommer for at hente. Ja. Men en defekt rose, som sådan en, man giver sin kæreste, den kan ikke finde ud af at lave støvblade. Så laver den kronblade i stedet for, det er derfor, den har måske 50 kronblade. Ja. Men det er ikke noget for en bi. Okay, og hortensia er heller ikke noget for en bi. Ja. Ja. Så der er mange af de prydplanter, vi har i haverne, som vi køber, som ikke er noget for insekterne. Men, de planter, der er tilpasset vores natur, det er jo sådan set de vilde planter. Ja? Så er der nogen, der tror, at man bare skal lade det hele... Hvis man vil have en vild have, så skal man bare lade det hele stå og ikke gøre noget. Men det er også en misforståelse, fordi hvis man ikke gør noget, så kommer der først buske, og så bliver buskene store, så kommer der træer, så bliver træerne store, og så kommer de til at skygge for det hele, så bliver det helt skov. Hvis man ikke gør noget ved et naturområde, så bliver det til skov. Der skal store dyr til at græsse. Det er sådan, der er i naturen. De holder buske og træer nede. Ja? Og det skaber biodiversitet. Så det bedste, man kan gøre for at få biodiversitet i sin have, det er i princippet at anskaffe sig en ko. Nu er det som om, at alle hader køer, fordi de prutter så meget skyld i hele klimakrisen. Men det er de store græssere, der skaber biodiversitet. Græssede enge i Danmark er nogle af de mest biodiverse miljøer, som overhovedet findes. Der findes flere arter per kvadratmeter, end der gør i mange tropiske egne af verden. Men jeg tænker så, Michael, at hvis nu man ikke synes, man lige har plads til en ko i sin parcelhushave, det er heller ikke sikkert, at naboerne synes, det er en god idé. Hvad kan man så gøre som et alternativ? Man kunne jo dele den med naboen. Ja, det kunne man selvfølgelig. Men men altså, hvis alternativet, hvis man klipper græsset for tæt, så gavner kun græsset. Ja? Så i princippet skal man kun slå græsset 1 eller 2 gange om året, og så i en vis højde, som helst med en trimmer, og så skal man bære det væk. Fordi jo flere næringsstoffer der er i jorden, det gavner igen græsset og igen alt andet. Så jo magere det er, jo bedre er det. Altså en ko går jo og spiser alle planter eller græsser,
og så laver den om til, alt kvælstoffet laver den jo om til kød. Ja. Og så kommer der en lille smule ud af den også bagtil, men af kvælstoffet. Men den fjerner næringsstoffer fra jorden, en ko. Ja. Og de planter, som er i den vilde natur, de er tilpasset til at leve i karske miljøer, hvor der ikke er så mange næringsstoffer. Hvis der er mange næringsstoffer, hvis man gøder, så er det græsset bagefter busten og træerne, som vinder. Ja. Nu har vi så snakket om den vilde og mere have med mere biodiversitet, men hvis nu vi så også vil se på, at der så plads til køkkenhaven, fordi de her kultiverede planter, de vil jo typisk have brug for, at vi for eksempel gøder og at vi sprøjter, så hvad gør vi der? Jamen, en køkkenhave er også rigtig god at have i fremtidens have, og der skal man måske lige hegne den lidt ind med elhegn, hvis man har en ko i haven. Ja, men nogle af de fremtidens køkkenhaveplanter, man kunne forestille sig, det er sådan nogle, der skal gødes mindst muligt, vandes mindst muligt og sprøjtes mindst muligt mod ukrudtsmiddel, eller mod insekter og mod kravl. Ja. Og der forsker vi i en plante, som vi synes er utrolig spændende, som er quinoa. Quinoa er en af de mest sunde planter, som findes. Dens frø, for det første så kommer quinoa fra Andesbjergene, cirka 4.000 meter højt oppe i Andesbjergene, hvor inkagerne brugte den som føde. Så den tåler i princippet alt klima, kulde og varme og tørke og salt. Man kan vande den med brakvand. Så den er meget, meget robust. Men samtidig er den meget, meget, meget sund. Så NASA, altså den amerikanske rumfartsmyndigheder, de har sagt, at hvis man skal have en plante, man dyrker på Mars i de der kolonier, så skal det være quinoa. Ja? Fordi den dels tåler alt, og dels er super sund. Men man har aldrig rigtig vidst, hvorfor den også tåler insektangreb. Men det var ikke sådan set vores interesse. Vi troede fra starten, at vi ville undersøge, hvorfor den dog tålte salt og tørke så godt. Altså, hvorfor kan man vande den med saltvand, havvand, og så klarer den sig alligevel. Og så kan man læse i litteraturen, at det er fordi, at den er dækket af nogle små blærer. Især de unge blade er dækket af små blærer. Og dem små væskefyldte blærer, og dem regnede man med, at det der saltet bliver pumpet, ligesom en urinblære, bare på ydersiden af bladet, og så kan de sprække de der blærer, og så triller saltet ned på jorden. Det var det står alle steder i litteraturen. Der er bare aldrig nogen, der har testet det, for det er lidt svært at teste, men man kan bare se, at den har alle de her blærer. Ja. Og så tænkte vi, og så som forskere, så tænkte vi, hvordan kan vi nu teste det her? Og så findes der jo altid sådan en vis genetisk variation i naturen. Så hvis vi tog en hel sæk quinoa-frø, og så tog ned på en mark på Lolland, hvor Knud Romer siger, at det er fantastisk, ja. Og der så vi sådan en hel sæk quinoa-frø ud, 1 million frø, og fik 1 million planter. Og så ideen var, at hvis vi nu gik op og ned ad rækkerne der, så kunne vi måske finde en, der måske havde mindre blære, eller endnu bedre, slet ingen blære. Så jeg sendte hele min forskergruppe ud for at lede efter nøgne quinoa-planter. Ja? Og det var Anton Nørgaard, min Ph.D.-studerende, som fandt den eneste plante. Vi fandt én plante ud af 1 million, som ikke havde de der blære. Den så meget sund og frisk ud, men den havde ikke blære. Den var helt nøgen. Ja. Og så vidste vi, så kunne vi jo ikke rigtig, turde vi ikke grave den op, fordi hvis den nu visnede på vejen ind til laboratoriet, hvis den skulle have frø, så vi satte et lille flag på den, og så kom vi tilbage i september og håbede, at den ikke var blevet spist endnu, eller sådan noget, at den stod der stadig. Det gjorde den så, at havde frø. Og de frø kunne vi så dyrke op, og så kunne vi få potter med den nøgne quinoa og den almindelige quinoa. Ja. Og så hældte vi saltvand på. Og så forventede vi nu at se den nøgne kollapse. Men den var helt ligeglad. Så prøvede vi at tørre jorden ud, eller være med at vande den. Det var den ligeglad med. Så alt det, der stod i litteraturen, det passede ikke? Det var et stort kollaps på vores teori, ja. Ja.
Så den her stærke lille quinoa her, den satte vi så i gang med en student i gang med, Max Moog, en tysk Ph.D.-studerende, satte så i gang med, at han skulle teste nogle af alle forhold. UV-lys, vind, storm, alt muligt, og i kontrollerede forhold. I vækstkammer, hvor alt var kontrolleret. Den var fuldkommen ligeglad med alt. Den var lige så robust som... Okay, så var der pludselig ikke plads mere, fordi vi havde så mange forsøg gående, så der var ikke plads mere i vækstkammer, så vi tog den op i drivhuset og dyrkede den der. Og så var der en forskel. Den blev angrebet af alskens skadedyr. Den, der var nøgen, uden blære. Den nøgne. Trips, små elendige kravl, trips, som man knap nok kan se, spindemider, sommerfuglelarver, alt hvad der var i væksthus af invasive arter, som går i sådan nogle væksthus, kravlede hen på den her nøgne quinoa. Ja. Det er noget, vi lige har fået publiceret. Det viste, at blærerne, vi løste ikke gåden med salttolerance, vi løste ikke gåden med tørketolerance, men vi fandt ud af, hvordan quinoa klarer sig mod skadedyr. Den har dækket af de her blærer, og vi har også fundet ud af, at de har gifte inde i sig, de har oxalsyre inde i sig, andre ting inde i sig. Så det er et værn mod skadedyr. Så på den måde var det, kan man sige, I startede med en hypotese og fandt så ud af, at den ikke holdt, men I bekræftede så, eller fandt en helt ny hypotese, som I har eftervist. Ja. Men hvordan kan du så sige, at det er så noget, man kan bruge til at sige, det er det, vi så skal bruge i vores køkkenhaver fremadrettet, fordi den skal vi så sprøjte mindre, fordi vi har et naturligt værn. Nu skal forædlerne bare i gang med at lede efter quinoa-sorter, der har så mange blærer på sig som muligt. Der skal vi sprøjte mindre. Og nu har vi så talt, jeg tror, at pausen er ved at være slut, så I smutter bare, men vi har talt om både den her vilde have, og vi har så talt om køkkenhaven her. Hvad er dit bedste bud, hvis vi nu ikke skal sige perlegrus? Hvad er så dit bedste bud på, hvordan fremtidens bæredygtige have skal se ud? Den vil være sådan et lille økosystem, hvor fugle og bier og planter har det godt. Og en god balance mellem kultiverede planter, som er mere robuste, og så de her vilde planter, vi giver plads til. Helt sikkert. Tusind tak til dig, Michael Palmgren. Tak til jer, der fulgte med her, og tusind tak til jer her fra Videnskabernes Selskab.